Hvad så alle sammen? I dag skal vi spille Five Nights at Freddy's. Og ja, vi går direkte ind i spillet nu. Og Hvad så er vi tilbage. Ja, de har sgu alle sammen. Det er en meget god start. Og man trykker på hans næse, og siger den lille. Genius. Hvorfor gør du det? Kan man ikke fucking mute? Det var godt. Ja. Jeg synes ikke, det er så skræmmende. Nej. Nu må vi se. Lige før The Forest er skræmmende at spille i. Celebrate. Ja. Så må have gang i at fejre et eller andet. Nu må vi Kig se. lige i kamera. Okay, alle er stadig. Bare tag imod. Jeg ved ikke engang, om webcam er i gang. Fuck det. Hvad der? Ja, okay. Lad os... Ja, der er alle sammen. Det er godt. God start. Og det her er vores første video, hvor vi begge to er med i. Så Ja, det er vores YouTube-kanal. ja. Nu må vi se. Jo, jeg sidder og spiser sådan en slikkepind. Er de der stadig alle sammen? Det er fucking nemt. Jeg skal bare sådan. Jeg ved ikke hvorfor. Ja. Der kommer snart en træer. Og faktisk noget Freddy's. Det skal vi også have lavet en video Ja, med, den når er den ikke kommer. kommet ud. Nej. Jo. Træeren. Har du ikke set den? Også traileren? Jo, men den er ikke kommet ud. Nå. Jeg er ikke sikker på, at de sagde bagved bare. Men traileren er faktisk noget Freddy 3. Er det bare mig, eller flytter de sig slet ikke? Ja, ham der, hvad er det nu, den hedder? Den der løber. Er han overhovedet med? Ja. Harry. Men hvad er det nu, den hedder? Lad os se, om de flytter. Han hedder... Bo Ibsen. Nej, han hedder ikke Bo Ibsen. Altså Han Bo hedder- Jensen. Nej, det er det heller ikke. Nå. Det er Mugi Mugi. Nå, jeg skal starte. Det bliver lidt kedeligt. Det kan godt være, at det er en lidt kedelig episode, det her. Men Det er fordi, det er altså første night, der er kedeligt. Og det er mig, der sidder og styrer. Ja. Fuck. Ja, vi behøver ikke engang styre, altså. jeg tror bare, man kan sidde her, uden der sker noget. Hvordan kan de stadig være der? Fatter det ikke. Jeg så en nyhed af en slikkepind. Ja. Tak for det. Kedelig. Prøv at trykke på de andre. Kan de også sige det? Hvad er det her? Nogle af de Five Nights at Freddy's er der en Golden Bunny. Og hvis I ikke ved, hvad Bunny er, så er det den der lille kanin. Ja, det er sgu da stadig. Foxy, Freddy. Ja. Bunny. Oj, nu er Bunny væk. Nej, det er Freddy, der er væk. Nej, det er Bunny. Nå. Du kan godt lide Freddy nu. Ja. Jeg synes bare... Det er min madpakke. Så bare... Det går da meget godt. Går. Bare mobbing. Bop, bop. Bop, bop, bop. Går sådan lidt bobbing. Jeg håber, webcamet eller på. Ja, den havde den. Det er den Jeg nok. er ikke sikker.
Okay, kig lige over på det. What? De flytter sig jo ikke. Nej. What? De flytter sig jo ikke. What? Jeg håber, man kan Der høre er mig. uden væk. Hvem? Ja. Hvem er væk? Nu er Bonnie der. Nå, vi har masser, altså... Fuck det. Fuck det. Fuck det. Den røde træ. Hvorfor det? Hvorfor det? Hvad er det nu? Ham der løber. Ham man også kan se på kameraet. Det er ham her. Parker. Okay. Ja. Fuck det. Nu er, De skal meget nemmere holde styr på, synes jeg. Hop, nu er hop, Chiki, hop. er det ikke den her? Nå, Foxy. Freddy. Bonnie. Nej, vent lidt. Vent lidt, prøv at se. Det der er Foxy, han er... Det der, det er Chiki. Den gule, det er Chiki. Nej, det er Og så Foxy, den der løber. Og så det der Freddy, og det er Bonnie. Okay. 17. Ja, det er virkelig skønt. Så jeg tror det. Foxy, det var en anden. Eller, Men Fox er en rev. Ja. Og Og det er det her, der er rev. ja, Ja, så ja, det er det. Foxy er en rev. Foxy. Og reven er den, der løber. Foxy er her. Og det er Bonnie, det er Freddy, og det er Chili. Jeg kan godt lide, på grund af Bonnie, det er sådan en kanin. Og Chili What the fuck? er ikke rigtig så meget. Har du mistet den? Nå, er der... Jeg gav en grim mand. Ja, altså. Prøv lige at overveje at være der i weekenden. Allerede. Ja, det Prøv er lige at kigge, prøv lige at kigge med lyset der. Ja, prøv lige at kigge. Stop. Gul. pinligt, hvis vi ikke kan klare først. Ja, gå ud af den der. Du skal ikke være derinde. Stop. Jamen lidt ikke, vi får en jumpscare, og så er det din skyld. Ej, men lige om lidt har vi vundet. Og vi tager kun en level ad gangen. Wow. Ja, jeg synes aldrig Freddy han rykker sig lige pludselig er han her bare. Ligesom Golden Freddy. Hvad prøver egentlig mest? Det her. Det begynder at blive skræmmende. Det står han. Med Freddy? Det står der. Bonnie? Eller hvad? Er det Foxy? Er det Foxy? Det er se. Foxy han løber direkte op i. Yay, vi gjorde det. Godt, det der. Okay, Og vi spiller ikke en Nightmare. Ikke lige nu i hvert fald. Okay, Nej, det gør vi ikke. vent lidt, okay.